God aften. Rigtig hjertelig velkommen til koncert med hele Sjællands Symfoniorkester Copenhagen Phil og vores dirigent her i aften, Gergely Madaras. Han er rejst helt fra Ungarn for at komme og dirigere os her i aften. I de næste 5 kvarter, der vil vi spille noget af den musik, som vi holder allermest af, og jeg håber, at I vil nyde det mindst lige så meget som os. Og så selvfølgelig, som Finn var inde på, en særlig velkomst til nogle helt særlige gæster, vi har i aften. Det er elever fra Holbæk Musikskole, som vi har puttet ind i orkestret. I har allerede hørt dem spille det første nummer sammen med os. Der startede vi i England, og vi startede med royal musik. Det allerførste stykke, vi hørte, det var nemlig skrevet af ingen ringer end kong Henrik den 8. Kong Henrik den 8. Han regerede i England omkring år 1500, og han blev en af de mest berømte konger, England nogensinde har haft. Og det gjorde han blandt andet, fordi han nåede at gifte sig med ikke færre end 6 forskellige kvinder. Dengang, når man var en ung adelsmand, omkring 1500 i England, så forventedes man kunne en hel masse forskellige ting. Man skulle kunne fægte, for eksempel. Man skulle kunne gå på jagt, man skulle kunne danse, og man skulle kunne skrive digte. Og så skulle man altså også kunne spille og synge og komponere musik. Og det var det, I netop hørte et stykke eksempel på af kongens kompositionskunst. Han havde skrevet en sang om noget, han holdt rigtig meget af, nemlig at tilbringe tiden i godt selskab med gode venner. Det blev faktisk et af de allerstørste hits for datiden. Det blev spillet overalt på de britiske øer, helt fra Skotland i nord og til Wales i syd. Og ikke nok med det, det holdt sig også på toppen som hit i så mange år, at selv kongens egen datter, som senere blev til dronning Elisabeth den 1., erklærede, at det var hendes yndlingssang overhovedet. Så gik der 200 år, og så hed kongen ikke længere Henrik den 8. i England, så hed han pludselig kong George den 1. Og kong George den 1., han satte også pris på musik. Og han kunne lide alt, hvad der var med pomp og pragt, og alt, hvad der var ekstravagant. Og så havde han en ting, han var meget glad for, og det var sejlture på Themsen. Nu var det jo vigtigt, at kongen ikke sådan begyndte at kede sig, når han var ude at sejle. Og derfor så satte han sin fineste komponist, som han selv havde importeret helt fra Tyskland, Georg Friedrich Händel, lød han. Ham satte han til at skrive et stykke underholdningsmusik til sejlturene. Og det blev til værket Water Music. Händel, han vidste jo godt, at han skulle skrive et stykke musik, som var beregnet til udendørsbrug. Dengang havde man jo ikke højtalere og forstærkere og mikrofoner og den slags, så han benyttede i stedet for et for datiden exceptionelt stort orkester med næsten 50 musikere, og han brugte rigtig mange blæsere i orkestret, fordi de kunne spille kraftigt. Og alle de her musikere, de blev sat på en båd, som så blev sat til at sejle langs med kongens båd op og ned af Themsen. På den måde så underholdt de kongen på hele sejlturen. Kongen var så glad for Händels komposition, at han beordrede den spillet om og om igen. Og derfor kom de stakkels musikere til at spille i alt 6 timer, som hele sejlturen den varede. Kun afbrudt af et kort ophold, hvor kongen gik i land i landsbyen Chelsea, som på det tidspunkt lå lidt længere op ad floden uden for London. Jeg kan godt forstå, at kong George den 1. var glad for Händels musik. Og det allerbedste stykke musik i Water Music, det er nok det stykke, der hedder Hornpipe. Og det kommer her.
Mine damer og herrer, Holbæk Musikskole, har I ikke lyst til at komme frem her, så folk kan se jer og klappe af jer? Alle Holbæks Musikskoles elever, kom herud. Bravo. Lad os give Holbæk Musikskole en stor hånd, og så Holbæk Musikskole, lad os bukke for publikum. Så må I gerne sætte jer nu på jeres plads. Store instrumenter kan komme ud til væggen, og så er der reserveret for jer her. Jeg sad lige og kom til at tænke på, at på en måde så er det jo lidt sjovt, at man på den måde kan koble musik og natur med hinanden. Altså, som når kongen han sejler derude på Themsens bølger, og solen stråler på det smukke engelske landskab, og han sejler forbi frodige marker inde på bredden, så skulle han altså også høre musik.